Velkommen til. Det er på Djursland og kører i dag. Som jeg sagde i min video i går. Skovvej. Det skal lige fikses lidt, inden de skal køre træ ud. Så det er vi lige ved at lave. Så jeg synes lige, I skulle med på en lille tur her. Nu må man lige se, hvor meget det er jo ikke nemt at se at filme og køre samtidig lige med det. Vi ser, om I får lidt at se af det. Det er bare lige sporene, der får her. Så de kan komme ind og hente træ. Så meget med, at jeg skal køre og tippe kasser op og alt muligt, og hælder lidt og være bange for, at det vælter og noget. Det er dejligt nemt med sådan en båndvogn. Så ja, det var da lige det, jeg ville vise jer. God dag.